til farfar i dag? Nej. Vil du gerne snart op og besøge farmor og farfar igen? Ja, i morgen. Det kommer nok til at vare lidt. Nej, i morgen. En anden dag. Ja, lidt dag. Lidt dag. Ja, i taxa. Vi kører i taxa, eller hvad? Ja, og langt. Vi plejer at køre i tog. Det er også meget sjovt, synes jeg. Nu skal vi få stille i en taxa og sige, at jeg vil gerne til Aalborg. Det kan man ikke, mor. Magnus. Jeg er ikke engang sikker på, at han gider. Det tror jeg nu godt. Det bliver bare hundedyrt. Ret hurtigt dyrere end toget. Ja. Han bruger måske 3 timer på det, og sælger ikke for 10, 20. Det nok til koste langt over 1000 kroner. Ja. Og i toget vil det koste 305. Jeg tror, det koster flere tusind kroner. Ja. Og det er ikke engang særligt, at de vil mere behandle i toget. Der er både internet og gå og sådan noget. Ja. Nu har du næsten spist det hele, hva'? Hvad mangler du så at spise? Har du spist dine ærter? Og skal du have tørret lidt op derovre? Nu skal du spise en chokolade, okay. Så kan vi måske lige hive den her væk. Mamma. Station. Har du spillet lidt? Skal jeg komme med en klud? Det der trøje. Okay.